meget at få sov. Den er på vej, ja. Han kan ikke klare mere med dig nu. Jeg tror ikke, der kan blive flere ønsker fra Fredericias personel. Så hold med det. Hvis det er det, man kalder dead man walking, ja, så er jeg klar. Hvis du må køre, så... Goddag, Fredericia. Tak, Fredericia. Det er tundrejt. Så har der en vogn herude. Dans! For helvede. Sådan. Det er Kim igen. Ja, det er fordi, jeg har modtaget. Er det P14, 13 eller 14, 12? Ja, den er modtaget. Tak. Det er P14, 13, der kommer der. Du skal have den lige lidt, der kan sættes op på en busvogn. Au! Ja, det er stort. Persontrafik foran bus. Ja, ja. And so now we're going to stand over. Ja. Giver du mig en? Hvad fanden laver du? Hilden. Kan I så lægge de der telefoner? Så er du ledig. Nå, nej, det er ikke bedre, fordi det er aflyst.